Det får vi se, om det gør, men som jeg hører det, så er vi enige om, at vi følger en pænt indstilling for klima- og miljøudvalget, og også Aksel også er, ikke? Ja, godt. Yes, og jeg tror lige på kort sigt her, så prøver vi lige at køre håndsoprækning her, og så har vi en mikrofon, der går rundt, og så må vi lige se, om vi får det der system error at køre til at gå væk. Yes. Men vi har i hvert fald sag nummer 9, aflæggelse af anlægsregnskaber, over 2 millioner kroner, natur og vand. Der er nogen, der har lyst til at sige noget til det. Ja, så skal jeg også kunne snakke højt, ja. Det er der ikke. Så har vi sag nummer 10, aflæggelse af anlægsregnskaber, over 2 millioner kroner fra kultur- og fritidsudvalget. Og der kan jeg jo godt, med sådan lidt ærgerligt i stemmen, sige, der er desværre været en budgetoverskridelse der. Altså, der er jo afsat 5,3 millioner kroner til den her hybridgræsbane, og der har vi desværre set ind i en større overskridelse på 1.000 kroner, således at det bliver 5.301.000 kroner i stedet for. Men beklager projekteringsfejlen der, men jeg håber, at byrådet alligevel kan være med til at følge den her indstilling. Og da jeg kører noget, så følger byrådet pænt indstilling for kultur- og fritidsudvalget om, at den lille begrænsede beløb der også accepteres. Så har vi sag nummer 11, projekt Fjordklyngen, værestedet i Låstrup, om- og udbygning. Og det ved jeg ikke, om der er nogen, der vil sige noget til den. Nej, det er der ikke. Så har vi sag nummer 12, Viborg Stadionhal, nyindretning af KMF-området, og den vil jeg da godt selv lige sige et par ord til. Min mikrofon virker også godt, så kan det jo selvfølgelig godt lige hjælpe lidt på den her situation, vi er rendt ind i, hvis jeg snakker længe nok. Nej, men det er jo bare for at sige, at vi har jo en sag her omkring Viborg Stadionhal, som er en udløber i vores budgetaftale, som går på, at vi har sagt, at over ved VHK, over ved stadionhallerne, der kunne vi rigtig godt tænke os at få en ny café. Og jeg vil gerne sige, at jeg synes, noget af det, der har stor betydning også for vores kultur- og fritidsfaciliteter, det er, om man har mulighed for at komme et sted og også at være der, og man også lyst til at blive hængende. Og det har man altså, hvis der er caféer. Så jeg tror faktisk, det er rigtig stor betydning, både sådan for biblioteker, idrætshaller, svømmehaller og også til stadionhaller i den her sammenhæng, om man har mulighed for at blive der og også i den grad få noget at spise. Derfor så synes jeg, det er en rigtig god investering, vi gør os her på lidt under 1 million kroner. Som vil betyde, at nogle rigtig store aktører er interesseret i at komme til Viborg og lave noget grønt mad, altså noget plantebaseret kost primært. Og det tror jeg kan være en styrkelse for stadionhallerne. Og jeg tror også, sådan som formand for Kultur- og Fritidsudvalget, så vil jeg også glæde mig til at se sådan en hal, ligesom gå ombord i det her med at sige, at vi skal lave grønnere mad, vi skal lave sundere mad. Man kunne også ønske sig og håbe på, at når vi nu vil få det her op at stå i løbet af en periode, at det næste, der så også vil ske, det er, at vi kan prøve at bruge nogle erfaringer ud omkring i de andre haller, således at vi også der kan blive endnu bedre til at servere grøn kost, fordi en gang imellem bliver der vist også solgt en gang pomfritter ud omkring. Og så skulle systemet gerne virke igen, og så giver jeg ordet til Frederik Hovmand Thusen. Den er på her, det er den nu. 1 million kroner til et nyt caféområde i Viborg Stadionhal bevilger vi med sagen her. Et rigtig godt projekt, der er udviklet i et samarbejde mellem Viborg HK og Viborg Kommune. Et projekt, der skal danne rammen omkring en forbedring af den eksisterende sportscafé, men også omkring etableringen af en ny frokostcafé, der har sit primære udspring i den plantebaserede kost, som Mads også siger. Begge dele skal drives af fødevarekoncern Orkla og deres grønne danske datterselskab Naturlig. I den forbindelse, der vil jeg meget gerne glæde mig over Viborgs og Viborg HK's status som grønne iværksættere, som grønne virksomheder ønsker at investere i. Som bekendt, så har Viborg HK den meget, meget ambitiøse målsætning, at de vil være den grønneste klub i hele verden. Og det må man i den grad sige, at det her projekt, det taler ind i. Og så som du også siger, Mads, så tror jeg også på, at det her projekt, det kan være en inspiration for andre klubber. Det kan være fundamentet for en dialog omkring, hvordan vi kan skabe endnu bedre rammer for sund og bæredygtig kost ude i de forskellige haller, vi har rundt omkring. Og det skal ikke lyde som en ansporing til, at det skal forbydes at servere pølsemix eller andet. Det skal der også være plads til. Det er jeg sikker på, at der er mange i min egen gruppe, der også mener. Det skal der være plads til, men vi skal have muligheden for at have det brede udvalg. Peter Juhl. Frederik har beskrevet det her projekt meget, meget, meget fornemt.
Og jeg er fuldstændig enig med dig, Frederik. Det, man også kan sige, er, at det er egentlig hele stadionområdet, der bliver opgraderet her. Det er ikke kun håndboldhallen. Og så glæder jeg mig til at høre Enhedslisten og Alternativ på den her, fordi det her er jo et sted, hvor i stedet for at bygge en ny café, der bruger vi en eksisterende bygningsmasse, som trænger til en kærlig hånd, og renoverer og ombygger, så det må være en sag, der lige falder i smag for mine to kollegaer her til venstre. Og forresten, så tror jeg, at det her projekt fik vi fremrykket til i år. Det var egentlig først planlagt, det skulle være i 23, men vi billiger selvfølgelig, at det kan ske allerede i år. Jeg tror faktisk, vi er så glade for det, at det var os, der foreslog det i vores budgetproces, så derfor er vi selvfølgelig helt med på den her. Axel Rosager Johansen. Jamen, du har jo helt ret, Peter, at da vi ser den her først, så er det jo lidt en torn i øjet, at det første, man ser, er, at Viborg Kommune bruger penge på en facade i en naturlig farve. Altså direkte reklamestøtte til et privat firma. Det synes vi jo ikke er sådan, vi skal bruge kommunens penge. Det holder vi sådan set fast i. Den her café, der, når vi kigger mere på det, så kan vi jo dog også godt se, at det er jo sådan set alle stadionhallerne, det kommer til gavn. Det er jo ikke bare håndboldklubben, det er også badmintonklubben og alle de andre brugere af det. Så vi kan godt se, at det ikke er ren erhvervsstøtte, fordi så havde vi jo ikke kunnet være med til det. Vi sætter ikke foden ned og kaster os i vejen for det her projekt. Ikke at vi kunne have stoppet det, hvis vi havde gjort forsøget. Men vi vil jo dog sige, at det er væsentligt at holde sig for øje, hvad kommunen bruger penge på for tiden. Det kan godt være, at det er fornuftigt med at opgradere caféfaciliteterne her, fordi det kan skabe nogle bedre rammer om foreningslivet. Vi skal jo ikke gøre det, fordi at der er en sponsor for en af de semiprofessionelle klubber, der synes, det er vigtigt. Det er vigtigt at holde sig for øje, at det skal vi ikke bruge kommunale midler på. Per Juhl? Ja, ofte er det øjnene, der ser, fordi da jeg så den grønne farve, så blev jeg jo altid lidt glad og tænkte ikke straks naturligt som Axel. Men faktisk, så gik jeg en tur forbi stadion og opdagede, at hele farven på stadion faktisk er grøn, så nu passer også den her del af bygningen ind i resten af bygningskomplekset, så det vil jeg glæde mig over. Ja, og også måske lige konstatere, at når man ser på kultur- og fritidsudvalgets område, så er der jo ingen tvivl om, at det er jo ikke altid nemt at finde forpagter til de her. Det er jo ikke sådan, at folk lige står i kø. Så jeg tror, hvis vi har en strategi, og vi har et ønske om, at der skal være nogle velfungerende caféer ude omkring i vores haller, så tror jeg, vi er nødt til at gøre en lille smule for at også tilpasse bygningsmassen og lave nogle renoveringer, der kan gøre, at det kan fungere. Ellers så har vi det ikke. Og med de ord, så vil jeg sige, at det lyder som om, at vi er enige om at følge den her indstilling fra økonomi- og erhvervsudvalget. Ja. Yes, og det næste sag, det er sag nummer 13, aflæggelse af anlægsregnskaber over 2 millioner kroner fra landdistriktsudvalget. Og inden vi lige går i gang med den, så kan jeg forstå, at der er nogen, der lige er ved at forlade lokalet. Jeg synes lige, vi skal give dem en chance for at komme ud i ro og mag her. Jeg har nok hørt nok, inden vi snakker videre. Godt. Sag nummer 13, der lader ikke til at være nogen indtegnet i forhold til den, og jeg vil så konstatere, at indstillingen fra landdistriktsudvalget kan godkendes hermed. Så har vi sag nummer 14, godkendelse af samarbejdsaftalen for voksne med erhvervet hjerneskade. Der er heller ikke nogen indtegnet, så der følger vi også pænt indstillingen fra Social- og Sundhedsudvalget. Så har vi sag nummer 15, forslag til lokalplan nummer 517 for et erhvervs- og centerområde ved Mammen Byvej i Mammen, samt forslag til tillæg nummer 34 til kommuneplan 2017-2029. Der følger vi også pæn indstilling fra teknisk udvalg. Sag nummer 16, endelig vedtagelse af forslag til lokalplan nummer 582 for et centerområde ved Livevej i Viborg Vest, samt tillæg nummer 91 til kommuneplan 2017-2029 omkring... Ja, og den
Der følger vi også pæn indstilling fra teknisk udvalg, og dermed giver mulighed for, at der fortsat kan spilles paddle på den adresse. Så har vi sag nummer 17, vejbidrag Vilhelm Ehlers Allé og Hærvejen Syd, Viborg. Heller ikke nogen indtegn. Ej, hvor det går. Indstillingen fra teknisk udvalg godkendes. Så har vi sag nummer 18, aflæggelse af anlægsregnskaber over 2 millioner kroner fra teknisk udvalg. Der er heller ikke nogen indtegnet, og den, der følger vi også indstillingen her fra teknisk udvalg. Så har vi sag nummer 19, ældre boliger på Parkvinget i Frederiks. Og der har vi Pia Willard Arndt indtegnet fra Venstre. Så gik den ikke længere. Jeg skulle også lige op og sige lidt i dag. Tilbage i 2019, da besluttede det daværende byråd, at ældreboligerne på Parkvinge Frederiks, de skulle nedlægges, og efterfølgende sættes til salg. Begrundelsen herfor var, at ældreboligerne de var vanskelig at udleje, og at kommunen derved havde et lejetab, da mange af dem de stod tomme. Salget blev dog ikke gennemført, da boligselskaberne ikke kunne opnå finansiering til køb af boligerne. Og det må jo siges at være held i uheld for Frederiks og omegns ældre. For i mellemtiden er situationen jo blevet en helt anden, og den dag i dag opleves der ikke vanskeligheder med at få dem lejet ud. PT er der faktisk borgere på venteliste til ældreboligerne. Derfor kan jeg jo da kun bakke varmt op om indstillingen i dag til, at boligerne de skal selvfølgelig ikke nedlægges som ældreboliger, og de skal ikke sættes til salg. Det er utrolig vigtigt for Frederiks omegns ældre, at de kan blive boende lokalt, når de får behov for en ældrebolig. Og med et forrygende aktivt dagcenter som tætteste nabo på de her ældreboliger, så er der samtidig mulighed for, at de ældre kan blive ved med at deltage i dagcenters aktiviteter, og ikke mindst i fællesskabet. Dette bør selvfølgelig ikke kun gøre sig gældende for Frederiks ældre, men generelt så skal vi sørge for, at alle vores ældre borgere ude i vores små lokalsamfund i kommunen kan blive boende i deres trygge nærmiljø, tæt på familier, venner og bekendte, så længe som det er muligt. Tak. Godt, og med de ord med på vejen, så følger vi hermed indstillingen fra ældreaktivitetsudvalget. Så har vi sag nummer 20, afslutning af omdannelsen af Årlundgården til familieboliger. Der følger vi også indstillingen fra ældreaktivitetsudvalget. Og så har vi derefter en sag nummer 21, og det er jo budgetopfølgningen for per 30.9.2022 for alle områder. En lidt større sag. Og det man kan sige omkring den her budgetopfølgning også, det er jo, at vi ser nogle relativt markant stigende udgifter på nogle forskellige områder. Især tre områder stikker ud. Vi ser, at socialområdet er under et markant økonomisk pres. Vi har flere borgere med komplekse problemer. Vi ser nogle markant stigende energiudgifter, som også slår igennem på kommunens udgifter til gadelys og kollektiv trafik, og som også gør, at det bliver dyrere at opvarme vores institutioner. Og så ser vi også stigende udgifter til de fordrevne fra Ukraine, som bor i vores kommune. Så det er selvfølgelig noget af det, der også rører sig i vores samfund, som også giver os nogle store udfordringer i Viborg Kommune, og som vi selvfølgelig skal prøve at løse på den mest hensigtsmæssige måde. Og det man kan sige, det er, at heldigvis har vi også fået en ekstra bevilling fra staten. Det er sådan, at i takt med, at vi har nogle øgede omkostninger, så er staten jo også er med til at give os nogle øgede midler i forhold til at dække de her ændringer her. Og det vi så foreslår også i det her forslag her fra økonomi- og erhvervsudvalget, det er, at vi så at sige er ude og bruge 57,5 millioner af de penge. Og det, der så ligger i det forslag, som vi har behandlet i økonomi- og erhvervsudvalget, det er, at vi siger til de her idrætshaller og de her haller, vi har ude omkring, at de kan få dækket 2/3 af deres merudgifter, mens øvrige institutioner får dækket 1/3 af deres merudgifter til energi. Og når vi har lavet den sondring, så er det jo fordi, at det er klart, har man nu en hal, hvor man har meget lave lønomkostninger, så udgør energiudgifterne en meget større andel, end hvis man nu har nogle meget store lønomkostninger, så betyder det en mindre del. Og så kan man dermed kun forvente sig at få dækket en tredjedel af sine forventede merudgifter. Samtidig har vi så også præciseret, eller man kan sige taget med, og så sagt, at vi har tre selvejende kulturinstitutioner over for kultur- og fritidsudvalget. De kunne i princippet også have været kommunale, og dem synes vi så også skal have en tredjedel af deres øgede merudgifter til energi dækket. Man kan sige, at vi har
Viborg Museum, som er kommunalt, og så har vi Skovgårdmuseet, som er selvejende, og selvfølgelig skal der ikke gøres forskel på dem. Det er jo sådan set to institutioner, som vi betragter som vores egne. Og det betyder jo også med den her fordeling på de her 57,5 millioner kroner, at vi så at sige så kan faktisk holde det inden for den ramme, som vi allerede har til rådighed. Ja, og også inden for det, fordi vi jo netop har fået tildelt de nødvendige midler til det. Ser man så på anlægssiden, så synes jeg jo sådan set et eller andet sted, det er gode nyheder, der ligger der. Fordi sidste år havde vi faktisk kun benyttet os af 58%, eller vi kun fyldt 58% af vores anlægsbudget ud, hvor vi så på nuværende tidspunkt står med 105% af anlægsudgifterne realiseret. Man kan selvfølgelig sige, at 105%, det er selvfølgelig lige lidt rigeligt i forhold til de 100, men det vidner dog om, at vi i hvert fald har haft meget større succes med at få brugt anlægsmidler, og også komme i mål med mange af de projekter, vi gerne vil have realiseret. Der er også det i sagen, at vi jo så også lægger op til, at der skal laves en række tillægsbevillinger, og det skyldes jo, at der er nogle ejendomme, som vi har forventet solgt, men som vi desværre ikke har solgt. Det gør så selvfølgelig, at der er et finansieringsbehov der. Yes, og så kan man sige, at det sidste, der måske lige at sige til sagen, det er, at vi står med en likviditet på 900 millioner kroner. Men det er jo så også vigtigt at sige, når nu vi kommer til næste sag lige om lidt, at det er jo også sådan, at vi faktisk har besluttet, at vi skal indfri vores forpligtelser i forhold til feriepenge. Og der ligger altså, når nu vi så gør det, og bruger 295 millioner kroner, så har vi altså ikke en likviditet, der er så markant høj, som man måske kunne. Så det var sådan ordene omkring budgetopfølgningen her. Og hvis ikke de giver anledning til nogle bemærkninger, så skal jeg høre, om det gør. Og hvis ikke det er tilfældet, så er det også ganske fint. Så kan vi sige, at vi følger indstillingen fra økonomi- og erhvervsudvalget med den her budgetopfølgning. Så den næste sag, det er sag nummer 22, som vedrører forhøjelsen af kommunens kassekredit. Og det, der er at sige til den sag, det er jo også, at når nu vi faktisk har indefrosset 295 millioner kroner til feriepenge, så står vi i en situation, hvor så er vores likviditet faktisk ikke så stor, som man kunne så længere. Så kan man så sige, har vi ikke penge, kunne vi ikke realisere nogle af vores værdier for at få økonomien til at hænge sammen? Jo, det kunne vi godt. Er det et klogt tidspunkt at gøre det på det? Det er det ikke nødvendigvis. Og det skyldes, at den situation, vi står i som kommune, det er jo, at vi ligger inde med en masse værdipapirer, og det er jo ikke sådan nogle, det er jo typisk kun i mindre omfang aktier, men i meget stort omfang er det jo nogle forskellige stats- og realkreditobligationer. Og med de meget, meget, meget stigende renter, vi har set nu, så er det også sådan, at vi også omvendt har kigget ind i, at kurserne er faldet, og det betyder jo altså, at hvis man står og skal sælge de her papirer, så er deres værdi faldet markant. Og der kunne det måske være meget godt, at vi forhøjer vores kassekredit med 300 millioner kroner, i forhold til faktisk at kunne sikre os, at vi ikke er tvunget til at stå og sælge de her statsobligationer, realkreditobligationer, lige nu og her. Det er et meget godt tidspunkt at konvertere på, hvis man er boligejer måske, men som kommune er det altså ikke nødvendigvis et godt tidspunkt. Og jeg kan også lige komme med den bonusoplysning, at den her kassekredit, vi har som kommune, den er altså på under 2%, så det er ikke noget, der vælter læse i renteudgifter. Så har vi næste taler, og det er Axel Aarsager Johansen. Ja, altså det er jo altid spændende, når man skal prøve at spå om rentens udvikling. Jeg har også blevet boligejer, jeg har forsøgt at spå om rentens udvikling, og det har jeg i hvert fald ikke været god til. Det jeg er lidt interesseret i, det er de udgifter, vi jo ved, vi får. Fordi at, det kan godt være, at den lige nu er under 2% renten ved Nordea, men så vidt jeg forstår, så er den variabel, og Nationalbanken, de er i gang med at hæve renten støt og roligt. Så den bliver jo ikke ved med at være under 2%. Den stiger med 0,75 om lidt, og så sikkert mere og mere derefter. Så jeg vil gerne høre den indeksering, der er i de indefrosne feriepenge.
er den også variabel, og hvad er den egentlig på? Fordi det væsentlige er jo, at kassekreditten er lavere end den indeksering. Og har man nogen idé om, hvor lang tid man så vil vente med at indfri den her kassekredit? Er det, når der er fred i Europa igen? Er det, når renterne falder? Fordi det kan jo pludselig være en lang periode, vi skal have sådan en kassekredit i, især når vi ser frem til, at kommunens budget bruger af kassebeholdningen meget markant de kommende år. Så det er egentlig det, jeg gerne vil høre, om der er nogen, der kan opklare på. Jamen altså, den del, jeg i hvert fald kan opklare for dig, Aksel, det er den, der hedder, hvad så? Hvad kommer vores rente til at være på de her stats- og realkreditobligationer? Hvad er det for en situation, vi kommer til at stå med dem? Fordi det er sådan, at vi har rigtig mange stats- og realkreditobligationer, som udløber i 2026. Og det betyder, at der vil vi jo så at sige ramme kurs 100. Så på den måde, så har vi en sikring i den anden ende, hvor de lige nu ligger som helt andre kurs. Ja. Peter Juhl? Svaret er, at vi ved det ikke. Indekseringen sker årligt, som jeg forstår det, og kan være tæt på inflationen eller ikke tæt på inflationen. Den fastsættes af staten. Så vi har ingen anelse om, hvad indekseringen på de her indefrosne midler, den måtte være. Men jeg er mere tryg ved kassekreditten, så derfor går vi med indstillingen i den her sag. For der kan vi indfri kassekreditten nu og her ved at sælge de her obligationer, selvom det ikke vil være sjovt lige i øjeblikket. Men vi kender simpelthen ikke indekseringen. Altså den bliver fastsat for et år ad gangen. Og jeg tror, den er et par procent, eller 2,1 eller 2,3 eller sådan noget for i år. Men vi kender den ikke for næste år. Måske vores økonomidirektør kan oplyse os efterfølgende, hvordan præcis det gøres. Yes, og med de ord, så følger vi indstillingen fra økonomi- og erhvervsudvalget. Og ja, Lasse Jacobsen er så inhabil i de næste tre sager, sag 23, 24 og 25, og forlader dermed så også lokalet lige nu. Godt. Og sag nummer 23, retningslinjer for sager vedrørende boligselskabet Sankt Jørgen. Man kan sige, at det der jo lige ligger i den sag her, det er jo, at Lasse Jacobsen, han er inhabil i de sager, der vedrører boligselskabet Sankt Jørgen, og derfor så har KL anbefalet os at få udarbejdet nogle retningslinjer for, hvordan vi fremadrettet behandler de sager i Viborg Kommune, som vedrører boligselskabet Sankt Jørgen. Og der er så har forvaltningen så udarbejdet nogle retningslinjer, som fremgår af den her sagsfremstilling. Og det er også meget vigtigt at sige, at de retningslinjer, som forvaltningen har lavet, det er retningslinjer, som har været forbi KL, for at sikre sig, så at sige, at det her er den rigtige måde at gøre det på, og dem har KL ikke nogen bemærkninger til. Så det ser jeg i hvert fald som en blåstempling fra KL-tiden. Og man kan sige, at essensen i retningslinjerne er, at Lasse Jacobsen som kommunaldirektør ikke deltager i behandling af sager, og i forberedelsen af dagsordenspunkter, hvor boligselskabet Sankt Jørgen har en særlig interesse. Det betyder så også, at han ikke er til stede i forbindelse med den politiske behandling, og ikke medvirker til at lave nogen indstillinger i forhold til sagen, og derfor også uden for døren. Yes. Med de ord skal jeg høre, om der er nogen, der har bemærkninger til de her retningslinjer. Aksel Rosa Johansen.
Yes, og med de bemærkninger, så følger vi indstillingen i sagen fra økonomi- og erhvervsudvalget. Og så har vi sag nummer 24, ansøgning fra boligselskabet Sankt Jørgen Viborg om godkendelse af køb i 2012 af Hvidebæks Allé 169 i Hallege. Og ja, det er jo sådan der er jo sket en fejl dengang, hvor man ikke har fået orienteret byrådet som tilsynsmyndighed om et indkøb. Og hvis ikke der er nogen, der siger noget her, så følger vi her med indstilling fra økonomi- og erhvervsudvalget om, at vi så godkender det omtalte køb. Yes, det gør vi. Så har vi sag nummer 25, uddybende redegørelse for udlejning af familieboligfællesskab. Og der følger vi også indstillingen fra direktøren for teknik og miljø. Så har vi sag nummer 26. Boligselskabet Viborg ansøger om godkendelse af køb af samlet byggegrund i Løvstrup. Og ja, så skal vi lige have Lasse Jacobsen ind igen. Der lader ikke til at være nogen, der har det helt store at sige til det her køb, jo, grundkøb i Løvstrup, eller Løgstrup, som nogen også kalder det. Vi følger pænt indstillingen fra økonomi- og erhvervsudvalget. Så har vi sag nummer 27, det er mødelysten for byrådet. Og der har vi Peter Juhl. Nu er der jo ikke et punkt her, der hedder evaluering af viceborgmesterens virke i aften. Så derfor tager jeg ordet på den her sag, der ligesom er den sidste, vi skal igennem. Og vil blot rose viceborgmesteren for den fine gennemførelse af dette byrådsmøde. Når nu ikke vi får en særlig sag, hvor vi gør det på. Tak for det. Ja, det havde været betimeligt med en sag på dagsordenen der. Det vil jeg gerne bakke Peter Juhl op i. Godt. Således afsluttet på den åbne del af dagsordenen.